det er sgu ikke rum. Ja, det kører nu. Gør det? Så bare hold her. Der. Ja, vi er i dag samlet her i Dansk Køkkeninventarforening. Vi skal i dag se lidt på, hvordan man sætter duvler i sit køkken. I Tyskland i 1864, der har vi jo borgerne, der indvandrer nede ved Dybbøl. Og i den forbindelse opfandt man duvlen i Dybbøl. Det er slet ikke som møllen, der maler af helvede til. Det er duvlen, der bliver opfundet i Dybbøl. Og det man gør, når man monterer et køkken rigtigt, det er, at man tager sig nogle arbejdshandsker først på. Først på arbejdshandsker, ja. Og ja, jeg glemte jo at sige, at mit rigtige navn, det er Kurt Otto Klampenbille. Jeg er oprindelig fra Flensburg. Ja, forstået? Ja. Så tager man arbejdshandsker på. Når man så skal sætte duvler i, så tager man selvfølgelig en spand med duvler. Der er olie i der. Det er ikke det er til suppen. Det er dybler, ja. Kan vi lave dem om? Og jeg skal lige have sat mit hår. Når man så i et køkken skal montere skabslukker, så er det meget vigtigt, at man har lim. Det tager man i en skål. Man kan selv lave det. Man skal bare have noget majsstivelse og sådan noget klister fra klisterkanolerne. Når man så har alt det, så tager man jo, jeg har lige glemt, jeg skal jo lege fiske, Thomas. Det var jo sådan, det var her. Så tager man så en skabslåge og monterer den sine duvler i den, og der får man det bedste resultat, hvis man har magneter i sin skab. De kan bedst lukke, og magneter, dem laver man jo ved hjælp af en oplader, ja. Man sætter batterier i sin oplader, og så piller man den her ark og putter metalting hernede. Og man i opladeren på den, og så tænder man, og så når man har sin magnet, så tager man jo, ja, jeg ved sgu ikke, hvad. Jeg er jo ikke uddannet køkkenmontør, men altså, man gør jo det med sine magneter, når man så har det monteret, så tager man jo også og monterer sin lukke. Så kan man lukke lukken i. Når man så har alle sine lukker, så kan man lægge alle sine ting ind i køkkenskab. Altså i stedet for, som man ser her, så står det udenfor. Når man kan lukke et luk, så har man jo mulighed for ikke at ryge. Det er jo dejligt, hvis man får dampbesøg en dag. At man så ikke ryger. Så der tager man jo så, derefter, så kan man jo have sine potter og sine pander og sine gryger og sine kartofler. Dem kan man jo have inde i skab. Og det er jo dejligt. Det er jo vores hellige. Og jeg tror ikke, vi skal videre i dag, fordi jeg har hørt noget om, at der er ølpause.